Du kunne ikke have undgået at høre om Japan og Sydkorea, men vidste du, at de to lande faktisk er ret store spillere inden for musikverdenen? Japan har en gigantisk markedsandel inden for musikproduktion, som de tjener kassen på. Og Sydkorea, de har banet vej for teknologisk udvikling for, at vi kan spille musik på vores mobiltelefoner, som var revolutionerende på markedet. Men hvad var nøglen til succesen? I en stor grad var det ophavsretten. I artiklen Mobile Music Business in Japan and Korea udforskes netop dette. Her benyttes Large Technological Systems modellen, altså LTS, der ser på, hvordan en teknologi udvikler i samspil med omgivelsene, hvor særlig copyright law som reverse salient for teknologisk udvikling analyseres. Grunden til, at copyright-lovene analyseres i den tekst, er fordi, at forskerne opdagede, at lovene havde en afgørende betydning for musikindustriens styrke samt teknologisk udvikling inden for blandt andet mobiler og kommunikationsudstyr. Japans copyright law var meget ekstreme, men alligevel så opnås vækst inden for musikindustrien. Faktisk ekstremt meget vækst. Og dette var grundet, at andre firmaer havde opdaget, hvor mange penge der var at tjene i f.eks. karaoke-steder, men havde de ikke automatisk adgang til at benytte musikproducenternes musik. Og det inspirerede så samarbejdende relationer til de her musikproducenter, hvor det var, at de kunne lave en aftale, hvor at de her musikproducenter også kunne opnå en større indtægt ved at give licens til musikken. Denne tilgang med ekstreme copyright law, som var noget administreret, virkede dog også som en reverse salient, da de store musikvirksomheder holdt udvikling af f.eks. digital musik tilbage, i det gav udsigt til lavere indtægter for dem. Så her kan enkelte spillere altså holde udvikling tilbage på grund af stringente copyright law. Omvendt så var ophavsretten i Sydkorea meget mere løs og uklar, hvilket skabte problemer for blandt andet musikere og musikfirmaer, som blev skadet på indtægten. Men den friere tilgang til ophavsret banede også vej for teknologisk innovation. For eksempel med MP3-afspilleren. Den førte til mange teknologiske udviklinger, for blandt andet at mobiler kunne afspille musik, og det gjorde den da, at MP3-afspilleren dannede et kæmpe behov hos forbrugerne, om at kunne afspille musik på telefoner on the go. Samtidig med, at der var rigtig mange reverse salients, der forhindrede netop, at dette kunne ske, som blandt andet lav internethastighed, ustabile internetforbindelser, mangelfuld lærplads og ikke kraftfulde nok mobilchips på mobiltelefonerne. Disse reverse salients blev udviklet, fordi at der var givet et økonomisk incitament på markedet, og det har så haft den betydning, at Sydkorea har opnået store markedsandele inden for de respektive teknologier. Hvad kan vi lære af dette? Ophavsret er en hårfin balance. Hvis ophavsretslovene er for strenge, så vil de bremse muligheden for fremtidig innovation og gavne firmaer og musikere, da det er nemmere at kontrollere, hvem der bruger deres værker. Men hvis de er for løse, så lider musikerne og musikfirmaer, samtidig med, at det skaber større mulighed for teknologisk innovation. Men der er mindre grund til, at det er firmaer, der innoverer, fordi de ikke kan få lige så meget effekt på det. Gennem alt dette er mobilmusikmarkedet et bevis på, at vi skal finde den rette balance for at fremme både kreativitet og teknologi, og dermed et godt eksempel på, hvordan LTS kan bruges.